Alle vinduespladsens vinduer og døre kan fremstilles i egetræ, som giver dine døre og vinduer et eksklusivt udseende. Egetræ udstråler tradition og det bedste danske håndværk. Det var i århundreder den foretrukne træsort til den danske flåde. Det var også egetræ, der blev brugt til både tagspag, adelens herregård og tømmer og de bindingsværkshuse. Det er ikke noget tilfælde, at den ældste levende organisme i Danmark er et egetræ, kongeegen i Jægerspris Nordskov. E er ganske enkelt en bundsolid træsort med meget lang holdbarhed. Egetræsvinduer og døre fra vinduespladsen kan vælges med 2 eller 3 lags glas. Vi anvender superlavenergiruder med varmekanter. Vinduer og døre tilbydes med fyldninger eller mange forskellige typer glas, eksempelvis klart glas, solreducerende, ornamentglas, også kendt som råglas, hærdet lamineret glas eller lydglas. Dine vinduer og døre i egetræ kan også leveres med forskellige tilvalgsmuligheder, eksempelvis pudsebeslag, redningsbeslag, friskluftventil i karm, pasquilgreb med bremse til sidehængte vinduer og terrassedøre, dobbeltlåse til yderdøre eller sikkerhedspasquil til yderdøre. Egetræsdøre og vinduer kan laves med energisprosser 24 mm. Ilagte sprosser i glas kan laves i 18 eller 26 mm. Delinger mellem glas kan laves i 25, 60 eller 115 mm. Sprosser mellem fyldninger kan laves i 60 eller 115 mm. Hvis du mangler inspiration, så se billederne af de flotte vinduer og døre her. Vinduer og døre fremstillet i egetræ er dyrere end normalt, men de holder også i meget længere tid og vil med den rette behandling bevare den flotte glød i træet. Få de egetræsvinduer, som passer til din bolig, og bestiller gratis besøg af en erfaren konsulent samt et uforpligtende tilbud. Vi tilbyder også at udskifte vinduerne.